Hej alle sammen, Cinnamon-slugeren her. Okay. Men det er fordi jeg søger Steam-venner og Skype-venner. Gerne nogen som optager, men også nogen ikke. Og så vil jeg høre om I kunne snakke om nogle spil. For eksempel de spil jeg har er Ringenes Herre Online, Lotro. Og så er der Team Fortress. Men hvis I har andre spil, jeg regner med at jeg får Left 4 Dead 2, når jeg har fødselsdag, hvilket vil sige om 2-3 måneder. Ja, right peeps, jeg har fødselsdag i november. Men det var jo sådan set det, jeg enten gerne ville. Og i description står der min Skype-navn, min Messenger-navn og mit Steam-kontonavn. Like a boss. Men hej og like til lyserøde høretelefoner.